skal vi lige se her, hvordan det står her. Det er fint nok. Ja, det er blevet tid til en unboxing. Det er tid til en unboxing. Det er blevet tid til et nyt spil. Det er spil. Det er vinderfuld. Pænt stykke tid. Den sandte. Det var det. Beyond. Oish. Special edition. Yes, sir. Det ser sgu da. Hvordan ser det ud? Nå, hvordan får vi den åbner? Ja, sorry hvis I kan høre noget i baggrunden. Se, hvad der har gjort den der lort her. Hold nu kæft. Lad os bare skubbe den her hår, den er meget løs. Wow. Ej, det var så utroligt, at den ikke bare går alle sin kæft derinde. Det ser sgu meget fedt ud. Skal man lige tage det her af. Det her. Og så er det en, som man siger, steelbook. Virkelig sejt. Det samme som jeres fik GTA. Jeg ved ikke lige hvor den er. Den er et eller andet sted. Så prøv at åbne den. Og så kommer det, som der er noget lort. Som man lige selv skal se først. Det der må jeg ikke se. Det er det eneste, jeg ikke må se. Det er noget ved den her. Det er en kode her. Så er der en manual af en art. Men ja, det hedder der. Det er ikke så meget til at skrive. Det er helt hyggeligt. Det bliver fandme kanon. Der er også dem, der har lavet Heavy Rain, som skulle være i tvivl. Ja. Lad os gøre det, men jeg ved sgu ikke lige helt. Jeg kommer i hvert fald til at spille med GTA Online ret meget her for nylig. Jeg ved ikke, der var nogen, der var. I kan sagtens. Hvis I gerne vil have min mit PlayStation Network navn, så kan I gå ind på min GTA video, og der er en, der har stillet det spørgsmål, og jeg svarer på det. Så I kan bare gå ind og se, hvis det er det, I gerne vil. Ja, men det var det. Og der er nogen, der også har spurgt om, der kommer nogle flere skyde softgun videoer. Eller er soft, eller hardball, eller hvad vi har tænkt os at kalde det. Ja, det ved jeg ikke helt. Vi har faktisk nogen, som vi godt kan lave noget med. Men ved du da, vi finder ud af det.